Hej så alle sammen, og velkommen til denne video. Jeg er sammen med min ven Markus. Ja, og som I kan se, så er jeg ude hos min mor. Og vi hopper på trampolinen, hun står der. Og som I kan se, ligger der en hundelort derovre et eller andet sted. Og som I kan se, så hopper vi. Og den her video kommer måske til at handle lidt om Mortal Kombat X. Og ja, det er meget fedt. Og nu er det der, at Markus hopper rundt om mig. Ja, videoen kommer til at handle om meget mere. Og som I kan se, har jeg en have. Så ikke min have. Markus trækker fuck. Og når videoen slutter, har jeg noget at sige. Men den er ikke slut endnu. Ja, den her video kommer måske at handle lidt om skoven, fordi den her video kommer til at handle om at gå en tur i skoven. Og det er det, jeg vil gøre nu. Og Markus, han tror jeg vil gå med. Ja, han har kun lavet en video indtil videre. Ja, okay, den tager også længere tid end dine. Ja. Den tager sgu 5 minutter og 7 sekunder. Ja, nu vil jeg hoppe ned på trampolinen. Det er først til sidst. Shit, som I kan se, hoppede jeg. Og ja, nu skal jeg ud i skoven. I må også gerne huske at langt mig. Ja, nu er vi på vej ud i skoven. Ja, vi møder nok en hundelort på vejen, som I kan se her. Det er bare forkert. Det er bare forkert. Der ligger bare hundelort overalt, hvor man går. Føj for satan. Nu siger han føj for satan, og jeg har et spørgsmål til alle folk. Hvordan vil jeg se ud, når jeg laver trollface? Og det er noget, Markus skal svare på, for han skal svare for jer. Han vil ligne en stor fed ko. Som I kan se, har han svaret, og han sagde, at jeg vil ligne en stor fed ko. Okay, Mathias. Prøv at lave et, så filmer jeg. Kæft, det er G. GG. Ja, det er GG. Nej, det er G. Og som I kan se, har vi nærmet os skoven. I kan også skrive, leder efter dyret i skoven. Ja, som I kan... Ja, den her video tager måske lidt lang tid, men nu kan vi se, at vi er... Let's go. Let's go! Shut up. Ja, shut up. Og ja, vi er i gang med at gå en tur. Og som I kan se, er det en ret smuk skov. Og som I kan se, er Markus gået videre. Og han er så lige af for satan. Og nu løber vi. Som I kan se, der er en gren. Den er meget flot. Og ja, den her video kommer til at handle om et dyr. Men det kommer an på, om vi finder. Det kommer så an på, om vi finder det lortedyr, der er herinde. Skal du tage min video, mand? Dumme dyr. Og ja, det er Markus, der står foran mig. Og som I kan se, har I set den her video i 4 minutter og 6 sekunder. Og kommer til at handle om noget, som I gerne måske vil se. Som I kan se, har vi en mark herude. Og der har vi Markus, som der står og laver en dans. I kan også se flere. I kan se noget derovre. Og så ender det måske med en lykkelig slutning, hvor vi måske finder dyret. Og vi ved ikke, om det er død, men det finder vi snart ud af. Som I kan se, har vi noget herinde. Det er badebassinet. Ja, herovre. Kig. Det var trappen. Nu der. Badebassinet dernede, man. Nu der. Batman. I'm bad boy. No.
Som I kan se, har I set den her video i fandme 5 minutter og 6 sekunder. Ja, kom, vi går videre. Nu går vi videre. Desuden er videoen varet 5 minutter og 18 sekunder. Ja, tillykke. Nu går vi en tur. Kom så. Luk røven. Hvorfor fanden skyder jeg? Bullshit. Bullshit! Shit, mand. Det var sgu for tæt på det der, mand. Som I kan se, har jeg snart til videoen i 6 minutter. Men nu er snart tid til slutvideoen. Og I må meget gerne følge mig. I må meget gerne også like videoen. I kan også følge Markus på markus.dk. Markus.dk 55. Ellers skal jeg også bare skrive Markus Kramer. Ja, Markus Kramer. I kan også følge ham på Instagram. Og ja, I kan også se flere videoer. Ja, I kan få for eksempel på, hvad de hedder. Jeg har en video, der hedder Min Mærkelige Søster, da vi var på stationen. I kan meget gerne også følge min første video, der hedder Min Nye Kanal. Og der er også, jeg bliver nakket. Jeg danser. Og min mor gemmer sig. I kan også skrive næste gang, hvad vi skal lave. Jeg kan også skrive, hvad vi skal lave. Vi ses næste gang. Hej hej.